Hej alle sammen. Jeg har fået til opgave at skulle undersøge et fritfaldende legemes acceleration, hastighed og strækning i en dimension. Jeg skal selv opsøge et forsøg, og med det vil jeg først kigge på det formål, jeg har fundet på. Og det er jo selvfølgelig, at man skal kunne finde en strækning, hastighed og en acceleration for et fritfaldende legeme, som er det eksperiment, jeg kommer til at udføre. Udover det har jeg sådan en hypotese, der lyder, at hvis jeg kender et faldende legemes strækning og tidsrum, så kan legemets hastighed og acceleration udregnes. Jeg vil bruge mit formål og min hypotese til at opstille et forsøg, og mit forsøg kommer til at se sådan her ud. Det er et meget enkelt forsøg, hvor det er meget vigtigt, at jeg kommer til at filme det, fordi jeg skal bruge den her video til at lægge den i et andet computerprogram, der hedder Logger Pro, for at lave en filmanalyse. Så jeg får nogle informationer, som jeg senere vil bruge til beregning. Forsøget tager ikke så lang tid. Hvis I bemærker, så er der et stykke gaffatape på baggrunden. Det er meget vigtigt at have det her gaffatape, for at Logger Pro skal kunne læse en strækning. Og det er den strækning, som jeg har på gaffatapen, som er præcis 1 meter. Hvis jeg starter det, så sker der ikke så meget, andet end jeg trykker bolden, som jeg kommer til at bruge til at lægge det ind i computerprogrammet Logger Pro. Det er, når jeg så har gjort det, får jeg en graf smidt ud, der ser sådan her ud. Og den her graf, hvis vi kigger på x-aksen, så har vi tid, og på y-aksen så har vi en afstand, som er den afstand, hvor bolden falder. Hvis vi kigger på de blå prikker her, så er det en graf over den lodrette videoanalyse, hvor det så går fra toppen til bunden, ikke? Og de røde, de er ikke så vigtige i mit tilfælde, for det er bare lodret, og der skal ikke rigtig noget på, vandret. Der skal ikke rigtig noget på den vandrette akse. Hvad jeg kan aflæse ud fra den her graf, det er selvfølgelig, hvor højt op bolden er på hvilket tidspunkt ved at kigge på x-aksen. Og den er selvfølgelig aftagende, fordi at bolden falder med, mens tiden vokser. Og hvis vi kigger på den regressionslinje, som Logger Pro har smidt ud til os, y er lige med a gange t i anden plus bt plus c, så minder det meget om et kvadratisk aftagende funktion, som er et andengrads polynomium, som er y er lige med en halv a gange x i anden. Og jeg vil senere vise, hvordan det er, at vi kan bruge den her formel til at finde accelerationen, uden at lave de store beregninger. Nu vil vi bruge de informationer, vi har fået fra Logger Pro til at beregne hastighed, acceleration og strækning. De informationer, vi har, det er strækningen, som har dets symbol med S, benævnes i meter og er opgivet til at være 2,8 meter. Udover det så har vi også tidsrummet, som er symboliseret med t og benævnes i sekunder, som for os gælder at være 0,65 sekunder. De her tal kommer vi til at arbejde med, når vi skal herhen for at beregne hastigheden. For at beregne hastigheden bruger vi formlen, der hedder hastighed er lige med strækning divideret med tid. Altså har vi den strækning 2,8 meter divideret med 0,65 sekunder, som giver os 4,308 meter i sekundet. For at beregne acceleration bruger vi formlen acceleration er lige med hastighed divideret med tid. Den hastighed vi har, den skal være i meter i sekundet, som er 4,308 meter i sekundet, divideret med 0,65 sekunder. Og det giver os en acceleration på 6,63 meter i sekundet i anden. Strækningen har vi allerede fået opgivet heroppe, men fordi opgaven siger, at vi skal gøre det, så gør vi det igen. Og bruger, det er bare for at vise, at vi også kan udregne strækningen. Vi bruger formlen strækning er lige med hastighed gange tidsrum. Og vi har en hastighed på 4,308 meter i sekundet gange
0,65 sekunder. Og det har jeg ikke lige regnet ud. Det finder vi ud af hurtigt. 308 gange 0,65. Det giver en strækning på 2,8 meter. Jeg skal bare lige regne efter, og så består strækningen deroppe. Det jeg forventer ud fra teorien i mit forsøg, det er, at det kommer til at matche med grafen i Logger Pro. Og det jeg bruger informationerne til, det er til at udregne de øvrige konstanter, der gør sig gældende for frit fald. Med hensyn til fejlkilder, så kan det være, at det allerede er gået galt helt ved videoanalysen, hvor man skulle filme. Og det kan jo være, at man har filmet med hånden, og at man begynder at ryste eller et eller andet, som gør, at videoen kommer til at være dårlig eller uklar for Logger Pro. Hvis nu man for eksempel havde et vindue åbent eller noget i den stil, så vil bolden også bevæge sig frem og tilbage, og det vil også give nogle dårligere informationer. Med hensyn til grafen, så er den selvfølgelig aftagende, fordi at bolden falder, og på y-aksen der har vi afstanden i meter fra hvor højt oppe den er til 0, hvor den rammer gulvet. Og når det er sagt, så var det vel alt, hvad jeg havde om frit fald.